sige noget. Jeppe, du blev kaldt et fund i rollen som Claes Nikolaj Hartmann af nogle af anmelderne. Hvordan har du forberedt dig til den her rolle? Jeg har forberedt mig på mange måder. Først forberedte jeg mig så lidt som muligt. Eller man kunne ikke rigtig forberede sig. Fordi det var jo... Der var mange... Man vidste ikke rigtig, hvad det var. Men så gik vi i gang, og så besluttede vi os for at lave en lidt alternativ rolleopbygning ved hjælp af de sociale medier. Fordi det var ligesom det forestillingen handlede om, så var det en smart måde at skabe Claes på. Så det gjorde vi ved hjælp af Facebook, og ligesom reagere på det, der skete derinde. Og så tog vi den derfra, og skabte ham lige så stille, og var også en tur ud i byen med ham på et tidspunkt. Ja. Hvordan var det at tage en karakter ud af teateret og tage ham med? Du var til Fono Festival som Claes, kan vi jo godt afsløre nu. Ja, det var meget grænseoverskridende, sådan rent personligt, men også meget givrigt for karakteren, fordi at man tog det ud af den der teaterenergi og så ind i virkeligheden, og det var jo noget helt andet. Altså det gav jo meget, men selvfølgelig også var det også mærkeligt, fordi der var også nogen, der vidste, hvem jeg var, og kaldte mig Jeppe, og så stod jeg der i noget helt andet tøj som Claes. Og så oplevede jeg jo, det var på Boogies med ham senere på aftenen, at pigerne hellere ville danse med Claes end med mig, og det var jo selvfølgelig irriterende, da jeg så tog brillerne af, så jeg hedder faktisk Jeppe, så sagde vi hellere danse med Claes. Ja. Hvad har du taget med fra byen og nattelivet og det virkelige liv ind i rollen her på teateret? Jamen, jeg har nok taget det der lidt kække, som han har over sig, Claes, altså sådan, han er sådan lidt rap i replikken. Det har jeg nok, det er nok det, jeg har taget med ind i forestillingen, som jeg ligesom skabte ud i virkeligheden, fordi der var mange, der snakkede, og så blev han sådan lidt smart fyr, og det kunne man tage med ind. Ja. Så det er nok det, der sådan er grundlæggende taget med ind. Der er jo en anden side af Claes også, som jeg også synes, vi skal snakke lidt om, nemlig at du pludselig tager en næse på af Buffon, den sorte klovn. Nu har du jo, så vidt jeg kan forstå, også lavet klovneroller i andre sammenhænge. Hvad er det, der er det særlige, eller hvad bidrager klovnerollen til ved Claes' karakter her? Jamen det, som klovnerollen kan i den her forbindelse, synes jeg, det er at vise, hvordan min karakter har det på en helt anden måde, end man vil se, hvis det var traditionelt karakterarbejde. Så man kan sådan, jeg kan sådan arbejde på en anden måde, og vise det på en anden måde, og det giver lejlighed til at udforske nogle andre universer, end man normalt gør. Ja. Og det giver jo meget både til publikum, men så sandelig også til Claes, som kan tage den på i tilfælde, når han ikke ved, hvad han skal gøre af sig selv, så er det et stadie, han kan springe over til, og på den måde få frit løb for følelser og for holdninger og alt muligt, fordi han er gemt bag den her røde næse. Nu kan vi jo godt afsløre, at du i virkeligheden faktisk også i sådan lidt mere civile liv underviser og efterskoleelever. Hvordan ser du alt det her med sociale medier og så videre påvirke de unge mennesker, du har med at gøre? Jamen, jeg ser jo, at det bliver noget, man bruger mere og mere, og det bliver en måde at kommunikere på, og at der både er fordele og ulemper ved det. Altså, jeg synes, man oplever, at de unge får et større netværk. Altså, på Ryslinge Efterskole, der hvor jeg arbejder, der har vi jo sådan noget projektlinje, hvor man oplever, at de bruger det til at skabe nogle af deres projekter. Altså, det bliver et redskab, de kan bruge i undervisning, og de kan bruge i måden at skabe netværker på og alt muligt. Men så er der selvfølgelig også ulemperne, at man oplever som lærer, at det nogle gange bliver brugt også til en måde det kan være en måde at drille på, det kan være en måde at mobbe på. Det bliver også et redskab, som er utrolig sårbart, som man skal passe på med at bruge, hvis man ikke kan finde ud af at bruge det ordentligt. Og det skal vi selvfølgelig være opmærksom på, at det bliver brugt rigtigt. For det kan bruges rigtigt, hvis det er, at vi bruger det godt. Nu har du jo sagt i det andet interview, at du kunne google, før du kunne gå. Hvordan har den her forestilling påvirket dit brug af nettet? Jamen, den har gjort enormt stigende i brug af nettet. Ja. Altså, jeg tænkte sådan inden, hvorfor egentlig, det ved jeg ikke. Det er bare i takt med, at man hele tiden arbejder med det som karakter, så er det også noget, der er blevet, så prøver jeg det også mere derhjemme. Og også, fordi der også været en masse mennesker tilknyttet forestillingen, som virkelig kunne finde ud af at bruge det, har jeg også fundet, hvad kan man sige,
fundet ud af, hvordan man kan bruge det konstruktivt. Ja. Hvor det ikke, altså jeg bruger det også stadigvæk til det der med bare at kigge lidt på andres liv, ikke også? Men man kan faktisk også bruge det konstruktivt til nogle af de andre ting, kunstneriske processer og hvad man ellers går og tumler med. Prøv at fortælle lidt om det. Hvordan bruger man sociale medier konstruktivt i en kunstnerisk proces? Jamen, for eksempel, jeg vil skabe en ny forestilling, der hedder Fordom for let øde. Der synes jeg, det er spændende, for eksempel, hvis vi har en sang, hvis I ved, der skal være med, og lægge den ud på et socialt medie, og så spørge, hvad for nogle sceniske billeder man får her. Så får man mange forskellige bud, og det er jo med til at inspirere forskellige retninger. Så man kan hele tiden bruge hele det der store netværk til at inspirere, og det gør det. Jeg har også brugt ved at man kan lave en monolog til forestillingen, hvor vi lægger nogle informationer ud, som Facebook-brugere så kan tænke over, og så lægger de nogle linjer ind, som vi bruger i forestillingen. Så det er sådan en måde at inspirere på, en måde at skabe på. Det synes jeg, man bruger det konstruktivt. Og man kan selvfølgelig også bruge det sådan rent praktisk, altså at man kender nogen, som kender nogen, hvis det er, man skal have hjælp til noget rent teknisk eller sådan noget. Så det er et godt netværk, man kan bruge på mange forskellige måder. Lige her til sidst, hvor længe kan du gå uden at være på Facebook? En gang til. Hvor længe kan du gå uden at være på Facebook? Der går ikke en dag i hvert fald. Det gør der ikke. Jeg er på Facebook hver dag. Var du det før forestillingen? Nej, det var jeg ikke. Nej. Tak.